Halløj, og velkommen til. I dag er der simpelthen kommet et nyt exotic våben, som vi skal ind og finde. Eller vi skal ikke finde det faktisk, vi skal ind og købe det hos Ingeørningen, som er nede ved Misty. Han sælger en grappler, som skulle give iseffekt på fødderne, eller sådan når man bruger den. Jeg har ikke prøvet det endnu, så jeg ved ikke lige, hvordan helt præcis fungerer, men det er vist, jeg forstod det. Og så ud af det, så skulle normale grapplers også være unvolved, så man, den kan man så finde i normal kister. Den er så, altså, de har så bare 10 uses, som de plejer, hvor den der easy, den skulle vist have unlimited. Så jeg tænker, den skal vi ned og finde, og også bare lege lidt med nogle normale grapplers. Der er også kommet to nye NPC'er, men det er ikke lige noget, jeg lige sådan behøver XP til lige nu. Det er ikke, jeg ræber på XP til faktisk, det er fordi, der er det der refer a friend, eller hvad det hedder, hvor man skal have 60 levels på to accounts. Der mangler lige nogle levels på den her. Jeg har ved at grinde den anden account til level 60, så jeg ikke klarer nogen punchcard på den overhovedet. Så det var et par timer, så var det gjort. Meget, meget at gøre for et skin, som ikke egentlig er sådan en vildt fedt. Men altså, ja, nu tænker jeg, nu vil jeg lige gøre det. Jeg havde ikke noget at lave. Jeg tror faktisk, vi gør det, vi lander hernede, og så går derop, fordi jeg ikke synes, jeg bare lander derop. Og det er en boss, der er for sådan. Og så bare den anden lander, der køber den, og så dør lige med det samme. Det gider ikke. Ej, har du en grapple til mig? Det var da sødt af dig. sorry. Jeg tror faktisk, det gik af, hvis man gik i vand. Det gør det ikke. Det er noteret. Okay, det her, det kommer... Jeg tror, jeg skal passe på... Jeg skal 100% mig selv dræbe på et eller andet tidspunkt med det her. Men det er vel en del af charmen, tænker jeg. Men der er fandme fart på. Oh, wait. Nej, jeg tror du var en chilifisk. Åh. Jeg kan bare ikke fange noget. Fuck. Jeg kan gøre sådan, at det kan jeg. Gotta go fast! Whee! okay, den er faktisk meget fed. Jeg kan godt lide, at jeg får sådan nogle våben som det her, fordi den virker ikke OP på samme måde, fordi man netop får den der is-effekt. Så det kan også være fight med. Men det er sådan en short item på en eller anden måde. Det kan også være, at det er broken. Det synes jeg ikke, det virker sådan. Udover at man kan stikke af for evigt. Det er måske det eneste. Men det kræver også, at man lander derovre af. Okay, sæt den væk der. Fucking squid! Jeg havde altid noget på så low til at starte med, men så kan jeg bare ikke få hans væk. Han var dygtig om det. Jeg ramte sådan 180 eller sådan noget med min charge, og så kunne jeg bare ikke få et enkelt skud ind på ham til sidst, fordi... Ja, yeah, king. I guess. Han var også dygtig, men altså... Ej, okay. Han har bedre penge end mig, lad mig sige sådan. Thank you. Big damage. Jeg hader den. Hvis det er en pump eller et eller andet. Nej, han havde også en lever. For helvede. Den er bare lort. I don't like it. Men han er normalt grappler. Jeg tror, at den har... Nu tjekker vi lige her. Ja, han brugte den, men der er det der med, at når en modstander dropper et våben, så har det full uses sammen med rocket launcher, eller shotgun launcher. Så den får fuld, hvis man nakker en med dem. Den anden, hvis de så ligger den inden, så har den ikke fuld. Men hvis de dræber den, så har de. Jeg vil lige prøve at se, om jeg ikke lige kan finde en chili, og se, om man så er hurtigere. Oh. Man kan fandme komme rundt omkring med den her. Det er ligesom en cykel. Rocket let som ingenting. En cykel oser ikke. Den bruger 0 benzin. Er man hurtigere? Det tror jeg ikke man er, nej. Det virker meget som det samme. Fuck.
Har du en pump? Ja, yeah, let's go. I'm so fabulous. Oh. Hvorfor kan han sætte den der? Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg spiller med den her e-scrapper her, men mine fingre, de er pissehamrende kolde. Jeg er ikke stor fan af det. What the fuck? It's bookings. Ham den anden nummer, der er deroppe, mate. Vi skal fokus på ham nu, synes jeg. Lige stop. Stop. Ej, nu bliver irriterende. Så må du lade være. Hvad er det ud, han ikke er det der? Det var fandme akavet. Holy shit. Det var virkelig, altså det var noget scrim noget det der. Og det, når man har kolde fingre og ens reflekser ikke er så hurtigt, så altså, puha, det er alt for meget det der. Nå, vi vandt med den. Vi brugte den ikke til sidst, det turde jeg simpelthen ikke. Altså, ja. Ja, det turde jeg ikke, fordi sådan andet, hvis med det is, det forsvandt efter måske 2 sekunder. Men det er vist, som jeg forstod, så er det der i 7 sekunder. Og når zoomen er lille, så er det fandme farligt, og det er også farligt at fight med. Så det er godt i starten til at rotere rundt med, komme helt rundt på mappet. Men endgame, der føler jeg sgu, den er farlig. Kan du lige chill der? Jeg kan ikke redde dig. Det kan ham der selvfølgelig. Yep. Der har man ikke bygget. Der er sgu da damage på den der. Det er nyt. Den skal stadig laves om, eller skifte ud med en pump. Men altså, det er da en start. Kan du holde kæft deroppe eventuelt? Det værste er, jeg gerne bare nakke ham, fordi så kommer man bare tilbage som en spøgelse, der begynder at synge. Jeg kom sgu til at smide mine grappler. Det var en fejl. Selvfølgelig er det en P90. Det var da sødt af dig, at lige kom op der. Den gang, at jeg har fundet chokolade i nogen, men vi lader mig tage den med, så prøv, fordi... Altså, jeg vil gerne... Ja, yeah. I faktisk, der har det med at bruge chokolade i stedet for. Nu vil jeg gerne lige prøve at bruge den her lidt, så... Ja, yeah, så må jeg dø i fall damage, jo. Og der er 2 op. Hvad fanden? Jeg tror, der er 3 her, faktisk. Det magter virkelig, jo. Det er fandme akavet. Jeg kan ikke komme ud her. Jeg er fanget. Jeg er død. Ah, jeg skulle have taget chokolade. Jeg vidste, jeg skulle have taget chokolade sådan med. Jeg vidste det. Jeg lod være med at gøre det, fordi jeg tænkte, så bruger jeg grappleren. Men den kan ikke redde mig i sådan en situation, der er. Ja, altså... Jeg kan ikke grabbe lige igen væk. Nå ja, jeg skulle gemt alt om de her. Skal jeg lige acceptere den? Ja, nej, det gør jeg på den. Jeg skal jo snakke med dem. Jeg ved bare ikke lige, hvor de er henne. Deroppe og... Der, okay. Det, ja, der når vi ikke ud.
I er ikke så gode til. Gode til at sejle, de nisser her. Hvad fanden? Har du det okay? Jeg redder ham lige. Kom. Er der andre, der skal reddes? Ja, Simmy. Ham der, han er ved blød. Ja, det har de styr på. And he's away. Det er meget smart, når man lige kan. Hvis han skal efter mig, så skal han waste sine rockets, hvis han er lyst til det. Det vi har han. Okay, fair nok. Det må han nok godt. Thank you, good man. High kill game fra Kønne Gamings. Jeg har faktisk overvejet, jeg har lyst til, at jeg kan bare shock. Hvis jeg ikke rammer den, så skal jeg bare shock ud med zonen. Så får jeg vel ikke killet. Tænker jeg. Så langt, jeg har fået det en 0 kill win. Lige nede. Tak. Ja, ham lige væk. Det er ikke nemt, han der. Please, at det ikke talt som en kill, for jeg ramte ham ikke. Jeg ramte ham ikke med noget andet våben. Please, at det ikke talt som en kill. Let's go! funny. Ej, det er lækkert, lækkert. Det er langt siden, jeg har fået det. Okay, det går godt, jeg ikke ramte ham så. Det var lige ved dengang, han kom op i hovedet på mig der. Perfekt. Okay. Altså, thoughts på grappleren der. Jeg synes, det er godt, at de tilføjede den normale grappler sammen med. Sådan, at det ikke kun er den. Og ja, jeg synes det ikke, den er OP. Det kan godt være, der nogen, der synes det. Måske. Fordi, altså, jo, den kan være irriterende, hvis man rammer en ned, som har den. Som så stikker af. Men i en fight er den jo ikke OP at have. Det der er jo mere en ulempe for den, der bruger den. Så det er kun til rotation, den ligesom kan bruges. Andet, hvis man nu... Okay, jeg ved ikke, om det tror jeg ikke, jeg tænker. Hvis man nu ramte en med den, altså med selve grappleren, at han så fik is på os. Så kunne den være måske bruge... Nej, det kan man ikke bruge en fight. Det kan man ikke. Så ja, jeg synes, den er sjov. Jeg kan godt lide det. Det er ikke mit yndlings exotic våben, nogen som har været, men det er en, det er oppe af, synes jeg. Jeg synes, det er en sjov ting. Så den er kønne approved. Hvad synes I om den? Skriv det gerne ned i kommentarerne. Og så må jeg også godt lige huske at like videoen selvfølgelig, hvis I kunne lide den. Det vil jeg så stor pris på. Så må I have en god dag.